Så står jeg. Jeg skal til at børste tænder lige om 2 sekunder. Men velkommen til. Jeg skal mødes med SP Boy og en, der hedder Morten. I kan også gå ind og subscribe til ham. Pomo.dk hedder han. Der er link til begge kanaler i beskrivelsen. Og så kommer de også begge to her i slutningen af videoen. Men vi skal i Baboon City i dag, og jeg glæder mig sygt meget. Fordi at det er første gang, jeg sådan rigtig har været sammen med SP Boy, udover sådan en lejr. Men eller sådan være sammen med ham, det er første gang, jeg er. Så det bliver pænt grineren. Men jeg vil lige tage børste tænder, for de kommer meget, meget snart. Så ja, jeg vil begynde at børste tænder nu. Færdig med at børste tænder, og som vi sagde, så har jeg også fået noget nyt tøj på, som passer mere til Baboon City, og det bliver nok pænt varmt derinde. Det skal nok blive sjovt. It was at this moment that he knew he fucked up. Hvad gør du? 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 H
Thank you.
Jo, det kunne vi godt. Ja, ja.